Hej folkens, det her det er vores, mig og Mathias' nye Minecraft-server. Ja. Så når I spawner, så er vi højst sandsynligt spawn her. Så er vi så velkommen til Swampy. Den er ejet af Mathias, eller Matti 1200 og Nisko. Og så er der så det her skilt her, ja. Så spørger I nok, hvordan man laver sådan nogle skilte. Ja. Kan jeg lige vise jer? Jo, den der så K, og så kan I bare skrive efter, hvad I vil gerne skrive. Så laver den der. Nå, ja. Når I spawner, så der er selvfølgelig protection, så I kan uanset hvad ikke ødelægge noget. Hvis I kommer med alle de her forskellige blocks, så bliver I automatisk admin. Og man kan ikke cheate, der er, altså, hvis det er cheat, så kan du finde ud af det hurtigt, fordi vi har sådan en ting, et plugin. Og så er der netherportal, hvis det er dem, der gerne vil til nether. Så skal jeg herud. Altså hvis man gerne vil til nether og bygge fra start. Når man forlader spawn, så kan man uanset hvad ikke komme tilbage ind i spawn. Men der er nogen, der hjælper en. Og det her det er også bare til pynt. Nej, det er hvis man vil have noget mad til at starte med. Ja, men okay, så skal jeg bare lade være med at lave protection derpå. Så ja, det er det, vi har bygget indtil videre. Det er frit, og hvis der er nogen, der... Jeg tror ikke, der... Ja, så laver vi sådan nogle serier med, hvad for nogle serier, eller ja.